Wow! Okay, vi kender det alle sammen, ikke også? Vi er fanget i skolen, og der er kun én ting at gøre. Det er at flygte, og du er nødt til at vente på det helt rigtige tidspunkt. For eksempel, når læreren lige pludselig bare stormer ud af klasselokalet. Wow, og så kigger vi i kasser, hvor der står far på siden. Og så kan vi vælge alt muligt forskelligt. Jeg vælger i første omgang, tror jeg, dynamitten. Vi starter med dynamitten. Godt. Vi starter med dynamitten. Så skal vi ud, men vi nok komme ud. Yeah, buddy! Okay, det er den. Okay. Vi var ude kortvarigt, ikke også? Det var en delvis succes, det der. Okay. Jeg er nødt til at vide, hvad den der knap gør. Den tæller sig ud. Ja. Ej, hvor er det tavligt, mand. Vi var ude. Det tæller ikke. Vi gjorde det. Okay, jeg har lyst til at prøve dem alle sammen. Jeg tænker, det nok er nøglen, der er den mest sådan... Men man ved aldrig, hvad en motorsav. Hvad kan man med en motorsav? Man kan åbne døren. Det er 100 penge. Sådan. Nej, jeg skulle gøre noget. Nej, jeg så ikke, man kunne gøre noget. Vi skal tabe. Okay. Tab. Nej, jeg sad bare mit... Jeg glemte at... Jeg nåede ikke at... crap. Okay, nu er jeg nødt til at se, hvor langt vi kan nå, hvis vi bare saver alle sammen i stykker med motorsaven. Right, you're going down, man. Ses. Okay, det er bare hans overskæg, vi taber af. Vi taber hans hånd af. Hands up, Stigman. Tab for helvede. Tab. Goddammit. Nu er det bare sådan en motorsavsmassakre. Vi bruger noget andet. Vi bruger ræbet. Ikke også? Vi kravler ud af vinduet med ræbet. Okay, nu er jeg altså klar på musen her, fordi lige pludselig skal man tab her, ikke også? God freaking damn it, man. Hallo? Ej, det er tarveligt. Er der kun én rigtig måde at gøre det her på, eller? Vi bruger osten. Så kommer nok en mus. Og den kan vi bruge. Okay, læreren, kom tilbage, du. Mus, kom ud. Læreren er bange for musen, men er vi ikke lige vidt? What the crap? Okay. Okay, skal vi bruge bænken, eller skal vi bruge rygsækken? Vi bruger bænken til at komme ud af vinduet her. Det er genialt. Ses! Ah, yeah, buddy. Vi fandt en æg! Hvad pokker skal vi med det? What the crap? Det gjorde vi. Nej, det gjorde vi ikke. Nope, det gjorde vi ikke, og det gjorde ægget heller ikke. God damn it, man. Ej, nu prøver vi lige at bruge musen igen. Nu vil jeg se, hvordan der taske gør. Nu vil jeg se, hvad tasken gør. Ej, vi kan vælge. Og det er ikke tasken. Det er hele skabet, vi bruger. Hvad? Okay, fedt. Så lad vi være med at bruge den. Det, vi har brug for, det er de her sutsko. Sutskoene kommer til at gøre forskel. Også. De er fede sutsko. Prøv at se min sutsko. Sutsko. Ja? Okay, de ser ikke så godt nedenunder, kan jeg godt se. Men de er lækre. Også. De er gode på. Jeg burde købe nogle kamkinsutsko. Skal vi tage trappen eller elevatoren? Tag elevatoren, jeg skal sgu da ikke gå. Hvad er sindssyg. I take the elevators. Yeah. Hvor kommer den der hånd fra? Vent. Er der en anden herinde, eller? What? Okay. Det er fordi, han lister sig stille på dem, så kan de køre ham. Alright, vi tager trappen, og så videre med ud. Vi tager trappen, så er vi edderfløjt med ude. Det kan jeg godt love jer for. Ses! Oi. Okay, jeg kan så ikke finde ud af at gå på trapper, uden at falde og dø. Så det er nok ikke det, vi skal bruge. Hvad er det her? Det er en bilnøgle? Er det en bilnøgle eller en Pokémon? Det er en UFO. Det er en UFO. Perfect, man. Vi bliver taget til en ny planet. Tror jeg. Okay, vi blev til mad. Jeg er ikke sikker på, at jeg helt forstår logikken i alle de her challenges her, men hammeren gør... Det kan ikke engang bære den! Kom ind! Dammit! Okay, vi bruger kniven. Always use a knife. Okay, er det alle de lektier, vi har 40 i morgen? Kunne det ikke være en skruetrækker, vi brugte det i stedet for? Sådan, skal vi bare hælde en... Der er en falsk med den der, godt? Der er mega meget en falsk med den der. Okay, vi ringer efter nogen i stedet for. Hallo? Kan vi bestille en helikopter? En voltkopter? Det er en perfekt getaway. The perfect getaway. You are free. I am free, man. Nice. Okay, men fik vi et æg før? Der er nogle secrets her. Fik vi en af dem før? Jeg føler, at vi fik et æg før, så har vi ikke fået en af secrets der. Godt, at vi fik æg i hovedet, men stadig. Okay, så vi mangler at bruge nøglen.
Også kniven, den kan i hvert fald få os fri. Nøglen. Nu er vi ikke gjort. Nu er tab! Ja, jeg nåede det! Okay, nu er jeg klar. Klar til at tab. Tab, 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 tab. Ui, sis! Tab, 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 tab. Vi er fri! Ui! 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 Men hvor er de der secrets så henne? Jeg bliver ikke lige der, jeg skal finde de der secrets der. Okay, jeg fandt ikke hemmelighederne. Til gengæld fandt jeg Stickman School Super 2 eller sådan noget. Det ligner en toer. Jeg kan også prøve at se, hvad jeg klarer der. Prøv at se, hvad jeg klarer der. Han er klar til mere. Han er klar til mere. Escape School. Og der er stadig 3 æg, og vi har fundet Zero. Okay, så vi kan enten være en djævel, eller vi kan være... Vi tager i skole. Vi tager i skole. Klokken er ringet ind. Vi tager i skole, ikke også? Goddammit, det er meget mere detaljeret det her. Kan jeg selv vælge, hvad for en time jeg skal have? Skal jeg have musik? Det er 100p. Jeg skal have med musik. Jeg er sindssygt til musik. Giv mig en genøj, så skal jeg vise dig en efterhold, mand. Whoop! Åh, nej. Går vi bare i gang, eller? Jeg er bare lige på. Okay. Skal jeg gøre det? Dammit! Jeg har allerede glemt det. Åh, nej. Slår mig så ihjel nu? Okay, han slår mig ikke ihjel. Men han slår mig til gengæld, hvilket ikke er særlig pænt gjort. Okay, det fik vi en stjerne for. En eller anden grøn. Alright. Lad os sætte denne her. Lad os sætte lampeklassen, mand. Goddammit, så kommer vi for sent igen her. Doink, doink. Okay. Hvad skal jeg høre lige præcis her? Så de her 1, 2, 3, 4 kanter, 1, 2, 3, 4 kanter, 1, 2, 3, 4. De er alle sammen 4 kanter, ikke også? Så den sidste, det var den her. Okay. Det der, det er allesammen dyr, der lever i vandet. Og den der, det er en hummer, lever også i vandet. Okay. Det er allesammen ting, man kan skrive med. Og den fjer, man kan også skrive med. Wow! Lesson 1, mand. Så fik vi et kryds for det. 3 stjerner! Jeg sendte jo til at gå i skole. Jeg burde gå i skole igen, så sendte jeg til det, mand. Åh, nej. Hvad er alt det her for noget? Jeg skal frembringe en turkis drik. Okay, hold da. Det ved jeg da ikke. Okay, vi tager noget. Lad os tage noget blå. Så noget blå, og der er god. Og så bløder vi lidt op med lidt grøn, ikke også? You ready for this? Første forsøg! Dammit. Vi er ikke færdige nu. Okay, den er rød. Ja, jeg ved noget om farver, ikke også? Goethes farvelærer. Det har jeg bare styr på, ikke også? Bum. Så tager vi den. Nej, det skulle være den blå. Det skulle være den blå. Crap. Dammit. Ej, så for at lave den lilla, skal vi bruge blå og rød, ikke også? Blå, rød, lige med lilla. Let's go. You ready for this? Okay. Hvis den sidste er gul... Der! Den klarer vi nemt, fordi den har vi allerede gættet forkert engang. Er I klar? Prøv at se, hvor glad min lærer er for mig. Hvor stolt han er af mig. Får vi et kryds igen, ikke også? Ja, yeah, det betyder bestået. Kryds betyder bestået, mand. Alright, så er det tid til at spille med bolden. Okay, vi skræmte den grønne. Jeg mener... Okay. Jeg ramte den grønne! Okay. Der var den. Nice. Dej! Stop med at fløjte af mig! Okay, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke at hænge på mig. Hvis der er noget, jeg er god til, så er det alt med bold, ikke også? Jeg mener, okay, rolle. What? Der er noget galt! Jeg er tilbage, chef. Den her gang, der gør mig ekstra god med. Kan vi bruge space? Det kan man desværre ikke. Sådan! Den var god. Jeg føler, at den var der. Okay, vi tager lige den her igen for at vise, at jeg er sindssygt til at spille klaver, ikke også? Okay, vi hører den. Den. Okay. Den. Nej! Okay, det giver 2 stjerner så, ikke? Det giver 2 stjerner og et slag med... Okay. Det giver 2 stjerner og et gok i nøden. Okay. Men nu kan vi faktisk gå videre til direktøren for skolen. Hvad det så betyder. Jeg troede lidt, vi skulle flygte fra skolen. Det virker som om, vi bare går i skole nu. Lad os lige kigge på min karakter. Har vi gjort det godt nok? Vi har fået okay karakter. Yes, den er god. Den er også rigtig god, Den kunne være bedre, men den er okay. Okay, det er ikke helt godt det der, men vi kan ikke altid være gode til bold, vel? Så har vi bestået? Oh my god.
Det er måden at slippe ud af skolen på, eller hvad? Det vil jeg bestå den. Okay, men sådan kan man slippe ud af skolen, åbenbart. Men jeg kan godt tænke mig at se, hvad ville der være sket, hvis jeg i stedet for havde brugt... Hvis jeg havde pjekket? Hæ? Se skole! Se skole! Ah, ser du der? Ser du der? Åh, det koster stjerner, det der. Vi har 9 stjerner, så de stjerner, vi tjente før, dem kan vi bruge på de her ting. 6, 10... Vi skal bruge 12 stjerner for at få dem alle sammen. Alright, alright, lad os lige se. Vi bryder lige først ud med et bord. Sådan, there we go. En god idé, det der. Det er en god idé. Det er en god idé. Ja, det er en rigtig god idé. Det er en såkaldt Balrog, det der, og den loser vi på, ikke også? I stedet for, så tager vi et skæbeskønt skateboard, og så giver vi det bare max gas. Max bundgas. Ses, lærer. Ses alle sammen. Nej! Jeg kunne ikke tabe eller noget, vel? Det gik bare direkte. Okay. Vi bruger 2 stjerner. Køber en stor rød knap. En stor rød knap. Rick and Morty portal. Det lyder ikke rigtigt. Det virker forkert, det her. God damn it. Jeg har lyst til at købe den der, fordi den koster 6 stjerner. Det er en nøgle. Ikke også? Vi bruger A-nøglen til at slippe ud med. Så kan vi bruge alle de andre døre. Ain't no biggie. Vi kan komme ud alle steder nu. Okay. Der står exit over den her. Så er det den, vi tager. Søs! Øj! Okay, der mangler lige jorden. Yes. Hvad der sker? Det er et mærkeligt sted at sætte en dør, det vil bare sige. Mærkeligt sted at sætte en dør. I stedet for at prøve at klippe på blomsten, kan vi det? Jeg vil have nogle af de der secrets. Vi tager den dør længst væk. Altid tage døren længst væk, hvis det ikke er den oplagte, der er den rigtige, ikke også? Hvorfor smider du nøglerne? Det er der, vi skal bruge dem senere, mand. What the crap er det her? Skal vi fikse det der? Er der sådan Among Us nu? Skal de alle sammen for... Hvad for noget? De kan da ikke alle sammen skulle forbindes der. Er de alle sammen ens? Hvad? Den her måske? Jeg tror, den er god. Det var den heller ikke. Det var den heller ikke. Alright, der er kun én mulighed tilbage. Det er sort og hvid sammen. Sådan. Sort og hvid. Passer sammen. Jeg ved ikke, hvad der var med de to andre. Men sådan. Vi har fikset den, ikke også? Vi har fikset den. Jesus. Svævebane ud i friheden. Hvis ikke det her slipper os fri, så ved... Der er en svævebane, så bruger vi da. Vi bruger den der. Vi skal da flyve ud i friheden. Sys! Det er genialt, det der. Ideen var god. Min getaway-bil er dernede, ikke også? Ideen var god. Alright. Jeg tænker, i stedet for at vi prøver at move short, ikke også? Så bruger vi svævebanen. Den er lavet til os. Denne her, den har en bremse på, så vi kan bremse dernede. Vi skal lande her. Vi skal lande i... What? Ja! Hvad? Nu lander vi bare i bilen. Vi lander bare i bilen nu. Jeg klikker bare på bilen. Konstance. What the crap? Okay, den her gang. Der skal det lykkes. Ikke også? Den her gang skal det lykkes. Jeg trykker. Alle kan se, jeg har trykket. Okay, det var fedt, hvis hun ikke lige var kørt. Til gengæld. Jeg har gjort det. Stort tillykke til Kom King Gaming for at flytte fra skolen 2 gange i streg. Kunne lide den her video, så smid den et like lige nedenunder. Og husk også at subscribe til kanalen, så nærmer vi os de 200.000. Næste skridt er 190.000. Og ved du hvad? Det er lige om hjørnet. Vi ses i den næste video.